med kræft. Heldigvis findes mange søde voksne, der vil gerne gøre det lidt lettere for os. Jeg har været med i Sportskarvent i mange år. Jeg blev i tidens morgen spurgt, om jeg ville være med på børnedagen, altså komme og være med til at køre ungerne rundt. Og det var jeg så, og jeg faldt straks for projektet. De kræftramte børn og deres pårørende får lov at komme med ud på banen og opleve, hvad det er. Det vil sige, de kommer alle sammen, så stiller vi alle sammen op og kører dem ture, selvfølgelig uden beregning. Og så får de her kræftramte børn og deres familier, som der har det svært i hverdagen, de får et afbræk. Og så har vi det, der hedder publikumsdagen, hvor vi så kører offentligheden rundt og tager deres penge fra dem og giver dem til Børnecancerfonden.